Goddag. I dag skal vi have lidt fokus på hjernerystelse, så hvis du har symptomer på hjernerystelse og har haft det et stykke tid, så se med her. Hjernerystelse kan have stor indvirkning på folks hverdag. Det kan udvikle sig til svimmelhed, hovedpine og cykelstyrelse. Selvom det kun er et slag til hovedet, så kan det påvirke kroppen rigtig meget, hvis man går med det langt nok. Det kan trække ned langs ryggen, det kan påvirke nervesystemet, så det påvirker fordøjelsen. Og det er her, vi som osteopater kan hjælpe med den manuelle del. Vi kan undersøge kroppen og finde ud af, hvor det ikke bevæger sig. Den manuelle del kan sjældent stå alene i forhold til, hvis man skal afhjælpe symptomerne på hjernerystelse. Her skal man gerne lave samarbejde måske med en optometrist, noget smertehåndtering, et smertekursus og egen læge. Men på den manuelle del, der kan vi helt sikkert gøre en forskel ved at finde de områder, som bevæger sig og ikke bevæger sig, og så hjælpe på rette vej, så vi hurtigt kan komme ud af de symptomer, som påvirker den pågældende person rigtig meget.